Hej, jeg hedder Mia, og jeg er jordemoder, og jeg er en del af Odense Graviditetsklinik, og her ved siden af, der har vi Stine. Som også er jordemoder og en del af Graviditetsklinikken Odense. Og nu drejer jeg lige kameraet en gang, fordi vi står faktisk her foran kulturmaskinen, og det er der en helt særlig grund til. Og nu går vi indenfor, og så vil Stine fortælle hvorfor. Vidste du, at kulturmaskinen de hver tirsdag fra 9:30 til 11 har sådan en baby brunch? Simpelthen stiller en lækker brunch til rådighed for kun 65 kroner, og det er inklusiv drikkevarer. Ikke lige de varme, men juice og en masse andre lækkerier. Og jeg synes, vi skal gå op og kigge på den her brunch. Det er nemlig sådan, at den 4. april fra 9:30 til 11, der stiller vi os selv til rådighed for de spørgsmål, at du nu skulle have. Så den her dag, der kan du komme. Du kan komme med en baby i maven, komme med en baby uden for maven. Og hvis du har nogle spørgsmål i forhold til din graviditet, i forhold til din barselsperiode her, og din amning, din fødsel, så er du velkommen til at spise en brunch sammen med os her, og vi vil hjælpe dig og svare så godt vi kan. Alt hvad du ser på bordet, det kan du fornøje dig med. Kun 65 kroner. Og igen, samtidig få en masse gode råd og vejledning fra os. Og vi glæder os til at se dig. Hej hej!